Velkommen til The Grand Room Tour. Som I kan se, eller som I måske ikke kan se, så holder der en bil der. Vi bor i kælderen. Der er alle folks sko. Et hus fyldt med Carlton-studerende også. Og der er sådan et kodesystem, som jeg ikke lige har fået. Jeg har ikke fået nogen kode endnu, så jeg vil lukke mig selv ud. Men anyways, første værelse på venstre hånd. Her bor far. Far han har ikke nogen seng endnu. Eller fars seng står her. Den er fuldstændig smadret. Det er sådan noget endnu ringere end IKEA-agtigt bag. Så min udlejer Ryan, som egentlig er meget cool, har lovet mig en ny, så må ikke jeg får sådan en i hvert fald i løbet af de næste par dage. Så har vi et walk-in closet her. Hvor jeg sådan set bare har smidt alt mit tøj. Og herinde det er bare sådan noget strøm og alt muligt bag. Der er egentlig ikke rigtig noget plads til at smide noget som helst ind. Jeg synes det samme lige der. Og Ryan, som egentlig faktisk er super cool, som er vores udlejer, han har så kørt os i Walmart, så vi har købt alt muligt fis. Altså stort set alt inde på værelset. Udover sådan de helt store møbler, bord og stol, og så seng, som jeg så ikke rigtig har. Men alle hangers og dyne og pude og alt det der fis, der kørte han simpelthen i Walmart. Der bor så alle mulige, som sagt, Carlton-studerende herinde. Han bor Janus. Går vi lige herinde, Janus. Han er så smuttet i skole. Her bor han. Også rimelig skrabet alt. Men egentlig nogle fine nok toiletter. Hej. 2 af slagsen. Herinde. Og bad. Nice. Ja, og så sådan en stueagtig / køkken, whatever. Et eller andet. Der bor 5 hernede, eller der er 5 lejligheder hernede i alt. As far as I'm concerned. Og det er fyldt med studerende, eller hele huset er fyldt med studerende. Hernede bor der 3, som vist nok alle sammen studerer engineering, også på skolen. Og så er det jo fuldstændig nuts i hjernen med ishockey. Så selvfølgelig er der sådan en Senators skraldespand her. De har så, det er så skrald åbenbart. Så fylder man det der, og så kylder man det herud bagved et eller andet, når man synes det lugter for meget. Det gør det så rimelig meget allerede. Jeg ved ikke om det er et eller andet, jeg har imod engineers, men jeg tror de der nørder, de sviner rimelig meget. Så her kan man se tv, vi har internet, og alt det der er sådan set på plads, så det er meget rart, i og med at jeg også har eksamener, som jeg ikke har lavet færdig, eller som jeg ikke har gjort færdig endnu, tilbage på skolen i Danmark, så det skal jeg have gjort på en eller anden måde ved det her skrivebord. Ellers så tror jeg ikke rigtigt, der er så meget andet at se. Fyrene der er der, de er egentlig meget cool. Det er en brasilianer, som hedder Orlando, som jeg ikke har set med tøj på endnu. Han gik rundt i undergakker. Og de har så også herude, der kan man skrue op og ned for varmen. Så de der brasilianske gutter, jeg ved sgu ikke om de alle sammen er brasilianske, men Orlando er i hvert fald, de er bare tævet op for den her. Ja, det står ikke på så meget, men vi har vist lige skruet ned. Men de er åbenbart vant til syg varme, så de render rundt i undergakker og har alligevel skruet airconen op på helt vildt meget. Rimelig stort fridge, hvor vi kan køle alt det mad, som vi køber ind. Også en dishwasher, som er rimelig lille, alt. Men ja, her kan man sgu godt lave mad. Det er faktisk meget fint det hele. Nu venter jeg bare på, at Ryan han skulle komme og give mig en ny seng, og så er jeg egentlig rimelig meget på plads. Så det var The Room Tour. Stay tuned.